I denne video der vil jeg fortælle dig, hvad telepati er, ud fra min ydmyge oplevelse af, hvordan kommunikationen den kan flyde imellem arter og i øvrigt også imellem mennesker uden et verbalt sprog. Telepati er ikke magi. Det er heller ikke snyd og humbug. Det er heller ikke noget, hvor jeg bruger mine empatiske evner til bare at gætte mig frem til tingene. Telepati er en evne, som vi alle sammen er født med. Det er en gudsbenådet gave, som vi alle sammen har, og som vi kan aktivere, når vi vil. For nogen vil vejen til aktivering være længere end for andre, og hvis du som jeg brænder for dyrene og for at formidle budskaber, for at bringe forståelse til verden, så vi kan få en større respekt for hinanden, arter imellem og i øvrigt også mennesker imellem, så kan jeg på det kraftigste anbefale dig at prøve at kigge nærmere på det her emne. Vores verbale sprog er i virkeligheden enormt mangelfuldt. Det er et sprog, der kan skjule mange egenskaber. Når vi snakker i energi, som telepati er, det er et energisprog, så kan vi ikke skjule vores hensigter. Vi kan ikke skjule os. Vi kan kun være ærlige. Rent energisprog, det går fra hjerte til hjerte. Og her kan vi ikke skjule noget. Og det er i øvrigt også derfor, at det kan være rigtig svært at åbne op for telepatien i vores liv, fordi vores hjerter er vant til at arbejde i et kontrolleret liv, hvor vi er i nogle rammer, hvor der ikke er nødvendigvis plads til alle de følelser, som vi egentlig gerne vil kunne rumme og vise verden. Kommunikation i energi er ikke forbeholdt til dyr og mennesker imellem. Det er også kommunikation, som vi kan bruge mennesker imellem. Tænk på, hvad det kunne gøre for mennesker uden et verbalt sprog. Det kan være handicaps, det kan være skadede mennesker, det kan være mennesker, som har svært ved at formidle sig og forklare omverdenen, hvad det er, de har brug for og i øvrigt, hvem de er. Tænk på, hvad det kunne gøre for demente, for Alzheimer-patienter, for koma-patienter, for terminalt syge patienter, som har døden inden for et par dages radius, som er lige foran dem. Tænk på, hvad det kunne gøre for de mennesker rent faktisk at blive hørt. Det er, hvad telepatien den kan give os. Det er en gave, og min mission her på jorden, det er at udbrede viden om det, hjælpe dyrene på min vej, hjælpe de mennesker, der har brug for det på min vej, og hjælpe jorden tilbage i balance, hvor vi alle sammen kan se hinanden i øjnene og være vores liv bekendt. Vi er nået til et punkt nu, hvor at jorden ikke kan holde til menneskets misbrug længere. Vi skal vågne op, og min mission er at hjælpe jorden med det. Jeg håber, jeg har forklaret grundlæggende, hvad du vil spørge om her omkring telepati. Og hvis ikke jeg har det, så prøv at se nogle flere af de videoer, jeg har lagt her på hjemmesiden. Eller kontakt mig. Ring eller skriv til mig. Jeg står rigtig gerne til rådighed.